Jeg skal bare strejfe min tidsmand med hånden, der står den oppe lige for tiden. Jeg vågner op hver morgen med den ledeste handkat på. Gør du det? Ja, det gør jeg. Og den gider bare ikke lægge sig igen. Det er ikke før jeg var ude at tisse, så hjælper det. Nu har man efterhånden været herinde i noget tid, og lige pludselig så bliver jeg trykket lidt hårdere. Så lige for tiden skal der nok ikke meget til. Fortæl dig, Olivia har sagt til Michelle. Hvad har hun sagt? Hvis hun hjælper Michelle med at være sammen med dig, og Michelle så ikke kunne hjælpe hende med at være sammen med mig. Jamen, hvad skulle Olivia hjælpe med, om godt hun godt sagtens være sammen med mig, uden at skal hjælpe? Præcis. Og du skal være sammen med hende. Nu bliver jeg nødt til at knæppe. Nu er du nødt til. Nej, det kan du ikke så sige nu. Det kan jeg sagtens. Nej. Det er derfor, det er. Så boller du også, Charlotte. Okay. Nej, det gør du. Ja. Mig og Kasper og Kinde, vi vil godt sådan have, at der skal ske lidt mere. Både for os selv, men også for hinanden. Så vi laver en... et eller andet, de 3 musketerer, og aftaler, at vi alle sammen skal have sex med en af pigerne. Er det aftalt? Ja, aftalt. Så gør vi det. Vi boller en hver. Jeg bliver tildelt, at jeg skal bolle med Charlotte, og Joaquin skal bolle med Olivia, og Patrick han skal selvfølgelig bolle med Michelle. Så helvede. Vi boller en hver.